Dudek tilbage over på højre bakken. Ja, godt lavet der. Funk sender så Larsen afsted. Hun har god fart i stængerne, og derinde foran mål, der ligger Valder 1-0 til FC Nordsjælland. Rigtig, rigtig godt angreb det der, og sublimt indlæg og sublim afslutning af Anna Valder, som netop er udtaget til A-landsholdet, og her bringer hun så FC Nordsjælland foran efter et lille kvarters spilletid. Og så beviser hun da med det samme, hvorfor det er, at hun er udtaget til det danske A-landshold. Jeg synes godt nok, at det ser farligt ud hver gang, men det er jo det, de er dygtige til, at bevare fatningen, selvom de bliver presset. Her er det en god bold. Og Valder til 2-0. Anna Valder, der fejrer sin landsholdsudtagelse med 2 mål på under en halv times spil her på Right to Dream Park. 2-0-føring til FC Nordsjælland over OB, og ja, nu har de da noget at glæde sig lidt over. FC Nordsjælland lige pludselig efter et sløjt forår og et nederlag i pokalfinalen. Her er de på vej mod de 3 point med en... Så har vi altså fået Emmy Siren nede foran også her. Kommentatorpladsen ligger den inde hos Anna Valder her, som leder efter. Hun lader den rigtig fint gå videre. Det er flot, og så skal den være der for FC Nordsjælland, og det er... Og noget tid af klokken. 25 sekunder tilbage. Har Nordsjælland til at se, om de kan kreere en sidste chance. Der kan blive det udlignende mål. Det her det er et godt udgangspunkt for det. Alma Aagaard der ind til Anna Valder, der sender den i kassen. Der gør de det. De skulle kun bruge en chance mere. Og her er det altså den første lange bold fra Hitli, der lykkes op til Alma Aagaard, der har byttet med Valder, trækker ud på venstre kanten. Valder er gået ind centralt, og et super fint cutback, som hun fint sender mod mål. Valder med venstrefoden og udligner her til 1-1, og vi kan se, hvordan hele holdet de samles. Det var en vigtig scoring at få her inden pausen, og et kæmpe stød til OB, der kunne have lavet en... Her er det Valder. Har fået spillet sig fint igennem her. Aagaard! Der er scoret, men flaget. Fra Ubagejle. Kommer Alma Aagaard. Der er ikke nogen, der går til hende. Hvad så? Steinmester samler op, og så er hun helt fri derovre. Vi har udligningen! Tidligt i anden halvleg, så er den der. 1-1. Anna Valder, der brager den ind. Der fandt de pladsen. Kombinationerne flød. Og så har vi altså udligningen. 3. ligamål af Anna Valder. Og der kom pladsen altså. Så meget plads må du ikke give dem. Prøv at se her Alma Aagaard, der jo finder den, og så... Så er det vel, at hun tilbyder sig. Kan hun få den over til venstrebenet? Aflevering ind til Aagaard, der laver en god vending, og så står der altså 2-0 til FC Nord. Ja, en fin aflevering. Dudek forsøger at finde Aagaard med et tidligt indlæg. Asger Statier med en stor chance. Kæmpe chance her. Og Valder sætter den i kassen. 1-0 til FC Nordsjælland.
Der var ikke meget plads op i det øverste målhjørne der fra Anna Walter, men hun hakker den simpelthen helt oppe i nettaget. Først var det Asger Sortier, som kom til en stor chance. Godt reddet dernede af Vingum. Og så samler de op. Bolden ender ude ved Anna Walter, som... Køge. Ja, og kommer jo med en masse erfaring fra mange år i herrefodbolden. Og det tror jeg også er vigtigt at få med, så vi kan... have... Det er et dårligt udsparket til en Svane. Prøver at gøre skaden god igen. Hun falder der. Og så er der mål. Det er Anna Walter. 1-0. Her Katrine Svane, hun slår sig derinde. Skal have hjælp. Men 1-0 til FC Nordsjælland. Der ligger altså 2 AGF'er i græsset lige nu her. Det ser ikke alt for godt ud. Man kan også godt mærke, at det var lidt afdæmning på scoringen der. Man kan altså se der, det er så... Jeg tror, det er Vendelbo, der falder rammer Svane der i hovedet. Godt indlæg fra Anna Walter. Skal vi så have Alma Ågaard på tavlen, og det skal vi 3-1. Udviklingen af de her spillere, og se i dag, hvor mange spillere fra eget akademi, der udgør vores første hold. Det betyder rigtig meget for os. Helt lige der dukker op helt